Hej folkens, og velkommen til noget Hunger Games sammen med Rasmus. Ja. Vi satser på at vinde og vinde her. Ja. Vi håber på, at det går. Hvor er du henne, Rasmus? Ja, vi er nede ved statuen lige med. Skal vi gå hen mod statuen? Så løb. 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 Der er ikke nogen bag os. Lige nu, i hvert fald. Okay. Okay, jeg tager den der kiste, der er til venstre. Okay, jeg tager... Bare til den, der er til højre, der. Golden apple. Yes. Jeg har fået noget mad og en sten. Har du brug for noget mad? Nej. Okay. Jeg skulle lige så sige, nej, jeg har et guldæg. Men du får bare lige noget brød. Ja, det kan godt vente lidt. Okay. Okay, jeg holder vagt, mens du... Ja. Jeg synes, den er rolig godt. Jeg føler virkelig, det er det mest OP rute. Ja. Det er også fordi, jeg ikke har taget at rute. Ej, jeg var spasset til at gå ind. Ja tak, der var det god. Så... Okay, har du brug for noget mad nu? Nej, der ligger en hat til dig. Okay. Okay, Axel, jeg føler ligesom det her game, det er stenøksen. Vil du have den? Nej, jo, det vil jeg gerne. Danke. Ja, bukser. Okay. Har du fået noget godt? Hvad vil du have? Du får bare hjelm. Okay. Tak. Det var okay ting. Axel, nu har jeg en kage. Her, Axel, tag den her. Det er mega OP. Hvor kæft, det var noget med farve. Lortet. Og jeg skal til træning. Axel, fuck, det var dig. Det gør fuck, man, jeg fik bare et chok. Okay, der er en kiste der. Oppe i bilen. Fedt. Axel, mangler du hvad for nogle sko har du? Jeg har lædersko. Okay, jeg har nogle bedre til dig. Du får bare det. Danke. Okay, så venter. Ja. Der er... Okay, der er faktisk 10 andre tilbage. Ja. Jeg kan ikke se noget nemme til. Ja. Tager du den der kiste? Ja. Der er kun mad i dag. Har du brug for en bue? Kun hvis du har 2. Jeg har 2. Du får lige en. Okay. Men jeg har ingen pige, så... Det er lige meget, jeg har heller ikke. Okay, jeg går bare lige her. Yes. Der var noget jern og nogle sko. Hvor meget jern? Et stykke. Bare brug et stykke mere og en pind. Jeg tror rent faktisk, jeg har en pind. Nej. Okay, jeg kan se, det er et name tag. Oh shit, stå. Løb efter ham. Nej. Vi har ham. Nej, en booster strap væk. Jeg kommer bag ham. Ja, jeg prøver på at komme bag ham. Yes! Ja, tak. Fedt. Okay, til hvis der kommer nogen. Hvad mangler du? Jeg mangler ikke noget. Har du en pind? En pind? Ja. Ja, så kan vi lave det jernsvær. Ja tak, du må gerne få det. Ej, du.
Mangler du noget? Nej. Nej. Mangler du noget? Jeg har kun læderbukser. Har vi ikke noget flint? Noget flint og Jo. Jeg har Har noget du flint. I her. noget flint og stil? Det har jeg ikke. Der er en pind der i. Okay, tør vi godt lægge tingene herovre? Beskyt mig lidt. Okay, jeg lægger bare tingene her i. Er det lidt tingene? Du kan lige kigge, hvis der er noget, du kan bruge. Fish. I mit inventory, det er sådan pink fyldt. Jeg skal bare bruge et crafting tape. Nej, hov, har du pindene? Ja, det har jeg. Der er, Så, let's go. der er et crafting table oppe i skolen. Tak. Skal vi gå derop? Du havde pindene, ikke? Ja. Så for satan. Men bare lige shift her. Bare det sådan, at vi ikke bliver opdaget. Du skal ud kontrol. Kill. Yes, der er ikke noget. Axel, kast lige pindene på mig. Okay. Hvor mange skal du bruge? 1. Okay. Så kan det jo lave nogle pile der. Så jeg kigger bare lige kisterne igen. Okay, nu får du nogle pile her. Værsgo. Så. Jeg holder lige øje her. Ja. Og jeg vil lige hurtigt ind og sætte min render distance. Yes. Okay, wow, jeg spiller på short plus. Jeg tror det før jeg fik op selvfølgelig. Okay, de er blevet sweet. Yes. Hey Axel, skal vi ikke prøve at tage din dødsvej? Og se hvordan det går. Nej. Det er en dårlig idé. Det er en dårlig idé. Jeg tager den. Nej. Vent. Hold vent. Men der kommer en. Hjælp. Der er Kom to her. heroppe. Kom her nu. Jeg kommer. Bare løb. Løb, Axel. Kig lige om det er bagved os. Min F5, det er sådan ret bugt. Okay, de er ikke bagved. Okay. Var der noget i kisten? Nej. Kun nogle dårlige ting. Jeg har i hvert fald et våben her. Fish. Yes. Okay, du skal bare lade mig attack dem, hvis det er. Okay. Du kan ikke bare gå tilbage og prøve på at dræbe. Hvad hedder de gode ting der? Hey Axel, Ja? jeg har bukser til dig. Yes. Jeg lægger det bare lige i kisten, det er måske lidt mere sikkert. Ja. Og bruger du guld chestplate, så kan du bare tage den der. Jeg har lavet nogle... Fuck. Nej. Ved du? Nej. GG. Okay, vent. Øj, Axel. Ej. Okay, det var en dårlig idé. Kom, Axel. Okay, der tog du om. Bare løb. Nej, vent. Nej. Den anden vej. Tilbage. Axel, der er gået 10 minutter. Vent. Ikke nu. Jo. Der er stadig 50 sekunder. Nej, jeg blev dræbt. Ja, det er jeg også. GG. Vi ses. Ja, YouTube. ses.